Hej alle sammen, og velkommen til min lille julestue her. Mit navn er Kasper Tidemand, og jeg er stifter og direktør hos Ale Farm Brewing. Vi sidder i dag her på vores kontor, og det er i dag den første søndag i advent, søndag den 29. november 2020. Det er jo så ikke december endnu, men det er stadigvæk den første søndag i advent. I ser med, fordi I har købt vores adventskalender. Tusind tak for det. Og adventskalenderen består jo af tre forskellige øl til hver adventssøndag. Og de tre øl, som vi skal igennem i dag, det har jeg stillet op på bordet her. Det drejer sig om Full Bloom, en pale ale. Så drejer det sig om Strong Connections, en IPA. Og så skal vi til String Interpolation, som er en dobbelt IPA. Og det synes jeg er et godt lille sæt til en hyggelig søndag sammen. Jeg har faktisk tyvstartet lidt og har hældt Full Bloom op i mit glas allerede, fordi at jeg var meget nysgerrig på, hvordan den er blevet. Det er jo et øl, som medvirker her i dag, men det er faktisk også en øl, vi har lavet til en anden sammenhæng. Og jeg har lovet ikke at sige, hvilken sammenhæng det er. Men jeg må jo godt sige, at man kan få et lille præg om det, et lille hint på moderne dansk, om hvor den her øl medvirker i den kommende tid, hvis man kigger på bagsiden af dåsen. Det kan være, det står der, måske. Full Bloom, det er den, jeg skal starte med at hælde op. Det har jeg også allerede gjort, fordi jeg ikke lige kunne lade være med at smage for. En pale ale med Amarillo BBC, Citra BBC, Mosaic BBC og en smule Columbus i er der også. Og det første, som man skal gøre, det er at hælde den op, og så, når man har gjort det, simpelthen at dufte til den. Det er jo typisk sådan, vi møder en ny øl, når vi skal smage en ny øl. Det er jo ved at dufte til den. Det er i hvert fald det første, jeg gør. Så dufter jeg til den for at finde ud af, hvad er det, som jeg præsenteres for her? Hvordan reagerer det i min næse? Og hvad er det her smagsmæssigt kommer til at byde på? Og jeg vil sige, her der får jeg får klare frugtnoter. Klare sådan tropiske frugtnoter, vil jeg sige. Og så bilder jeg mig faktisk også ind, jeg kan dufte en del af den bitterhed, som den her øl også har. Så smagsindtrykket må jo så også være bittert. Stiller jeg den lige her. Og det gør jeg for så at kunne sige, skål alle sammen. Lad os smage på øllet. Jeg er altid stille, når jeg smager øl. Det er jo fordi, man lige skal samle tankerne om det indtryk, man får, når man smager øl. Jeg elsker øl i alle afskygninger og stilarter. I hvert fald næsten alle. Og det maner til stilhed og respekt for ølet, så at sige. Det siger jeg lidt med et smil på læben, men jeg mener det faktisk. Jeg synes, den smager godt. Jeg synes, den smager af det, den dufter af. Jeg får de her tropiske frugtnoter. Jeg får også lidt en smule græn, lidt bitterhed. Jeg får faktisk mere bitterhed i den her øl, end jeg gør af vores andre pale ales, som jeg sådan lige kan huske dem, bringe dem frem fra min hukommelse rent smagsmæssigt. Den er en anelse mere bitter, og det synes jeg egentlig ikke gør noget. Det bidrager med en dimension, som jo er god, altså, hvis man kan lide bittert øl. Det kan jeg jo godt lide. Jeg kan også godt lide øl, der ikke er bittert, men den her er for os som Ale Farm Brewing faktisk over i den lidt mere bitre afdeling. Skål, søde venner. Smager godt. Formatet er, at vi holder smagningen til 10 minutter, så derfor så skifter jeg videre til den næste øl nu. Men I kan jo bare pause videoen og så smage færdig og drikke øllen færdig derhjemme i stuerne. Nu gør jeg det lige hurtigt. Således, vi skal til den næste, som hedder Strong Connections. Det er en IPA, og navnet er en reference til det faktum, at der er en styrke i at have et godt, solidt netværk. Og det har vi haft meget glæde af hos Ale Farm Brewing. Jeg kender mange mennesker, rigtig mange mennesker. Og jeg har mødt så mange
fantastiske, søde, gode personer på min vej som selvstændig. Og de har også hjulpet os rigtig meget i forbindelse med bryggeriet, så Strong Connections er en reference til det. Lad os dufte til dem. Ja, altså det, nu, der får man, synes jeg, tydelige noter af, det bilder jeg mig ind i hvert fald, af den Galaxy-humle, som der blandt andet er i den her øl. Der er Galaxy, og så er der faktisk en ny humle, Brew One. Eller Brew 1, men jeg tror, man udtaler det Brew One. Og Mosaic BBC. Brew One er en ny humlesort for os, som vi har fået fra, det er gennem Simply Hops, men det er nogen, der hedder Yakima, som har lavet den. Og den er spændende, men det, der er mere spændende, det er faktisk den Galaxy-note, man får her, når man dufter. Jeg bilder mig ind, at jeg kan dufte dyb mango og Galaxy-funkiness, som kun den her Galaxy, den er så fra år 2020, den giver. Lad os smage på den. Skål. Ja. Her er vi jo over i en rigtig let drikkelig IPA. Det synes jeg virkelig, vi er. Det er en meget mild, det er sådan en rigtig alefarm IPA. Det er en meget mild IPA. Den er balanceret, smagfuld. Den er tilnærmelig, synes jeg virkelig. Den er en tilnærmelig IPA, den her. Den er et udtryk for den type IPA, som jeg godt kan lide, at vi laver. Og fordi jeg godt kan lide, at drikke det, selvfølgelig. Det er jo derfor. Meget mild, smagfuld IPA, og så synes jeg, at, som sagt, at man virkelig kan smage, at der er Galaxy i. Det kan man godt smage. Det er jo en humlesort, som er relativt bekostelig, og meget eftertragtet, meget efterspurgt, så det er faktisk en humlesort, der er lidt svær at få fat i. Skål alle sammen. Den smager godt. Det er jo ikke en juleøl. Det laver vi ikke rigtigt hos Alefarm Brewing. Ikke at jeg har noget imod juleøl, men det er bare ikke noget, vi har kastet os over. Men jeg kunne da godt se, at den ville passe godt til noget julemad, for den har trods alt noget krop, noget mundfylde, noget fedme, som kan passe til den lidt mere fede mad. Det kunne jeg sagtens se fungere. Skål. Ja, virkelig god. Som I kan se, så har jeg til lejligheden indkøbt juletræer fra Bilka i form af plastiktræer. Det synes jeg jo selv er vældig festligt, så det håber jeg, I sætter pris på. Vi skal til den sidste øl i dagens smagning, og det er simpelthen min yndlingsstilart, kan man sige. Min yndlingsstil inden for øl, det er en double IPA, som hedder String Interpolation. Og det er en reference til en metodik i software, hvor man erstatter placeholder sin dreng med en værdi. Så ja, jeg er jo gammel softwareudvikler og har været selvstændig inden for det i mere end 20 år. Så jeg har skrevet meget software. Det her, det er en double IPA, som jeg sagde. Og det er faktisk et genbryg. Den er lavet med Chinook BBC og Citra BBC. BBC står for Boston Brewing Company, og det er et samarbejde. Det dækker over et samarbejde mellem dem og så YCH Hops. Og de har sammen udviklet en humlepille, altså sådan en pellet, men det må vel hedde pille på dansk, som angiveligt skulle være mere effektiv. Den skulle være bedre til at afgive aromastoffer og smagsstoffer end de konventionelle piller, humlepiller. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, men det er det sikkert. Så når der står BBC suffixet til et humlenavn, så er det altså, fordi det er den type pellet, humlepille. Nå, lad os smage på øllen. Her har vi simpelthen en dobbelt IPA i al sin magt og vælde. Sådan. Vi har den her lyse farve, men også den her sådan dyb gule farve, som jeg så godt kan lide. Strågule måske, men mere dybgul end strå, faktisk. Og vi dufter her.
der synes jeg virkelig, man kan dufte, der er noget, der er noget fylde. Der er simpelthen, der er jo også mere resttødme i en dobbelt IPA, end der er i en IPA for eksempel. Og det synes jeg tydeligt, man kan fornemme allerede i duftindtrykket. Det kan man selvfølgelig også i smagsindtrykket, men en rigtig god fylde. Man ved, når man dufter til sådan en dobbelt IPA som den her, at det kommer til at smage rigtig godt. Det kommer til at gøre en godt. Det kommer til at bekomme en vel. Så det synes jeg, vi skal tage hul på. Lad os smage på øllet. Skål. Ja. Hvis jeg blev tvunget til at vælge, hvilken øl jeg måtte drikke resten af livet, hvis jeg kun måtte vælge én stilart, så ville jeg vælge dobbelt IPA, og det vil jeg... Det har været min holdning de sidste 10 år, lige siden jeg smagte dobbelt IPA for første gang i San Francisco fra Russian River. Så vidt jeg husker, ja, det mener jeg, det var. Der har jeg simpelthen bare været fuldstændig forelsket i stilarten. Jeg synes, at det er en umådelig lækker drik, en dobbelt IPA. Og som sagt, jeg kan virkelig godt lide, at der er noget mundfylde og noget sager i det, altså. Da jeg var dreng, og ikke dreng, vel, men da jeg var ung mand, lad os sige det sådan, så drak vi jo bare masser af tuber og tog på festivaler og drak det, ikke? Så drak man jo 30 tuber på en dag. Det kan jeg slet ikke længere, det kan jeg slet ikke rumme. Men jeg kan godt rumme kvalitetsøl craft beer, som er det, vi selv laver. Og der synes jeg altså bare, at det er en så stor fornøjelse at få en meget lækker, smagfuld, rund, dobbelt IPA. Jeg vil meget hellere have en 3-4 dobbelt IPA'er, end jeg vil have 30 dåseøl fra vores store brødre, hvis jeg må tillade mig at kalde dem det. Der er jo ikke noget galt med dem overhovedet. De gør det sgu godt. Skål. Meget lækkert. Tusind tak, fordi I så med. Det her, det var første søndag i advent hos Ale Farm Brewing. Om en uge lanceres selvfølgelig videoen for anden søndag i advent, hvor vi på lige fod med i dag skal igennem tre forskellige øl. Det glæder jeg mig til. Jeg ønsker jer alle sammen en rigtig god, fredfyldt søndag. Skål.